Jeg læste også på jeres hjemmeside, at I bor sammen. Lige nu der bor vi ude i noget, der er Strøby, syd for Køge. På en bundegård der ude på landet, hvor vi både skriver og har indspillet vores musik. Det var sådan meget hurtigt, ikke så meget tanke. Så I nåede ikke rigtigt at få de her sommerfugle i maven, eller? Nej, jeg tror ikke, jeg gjorde det. Space folk. Hvad er det? Ja, du er ikke ophavsmand, for det er... Jeg tror, vi er ret fascineret over... Flere af os fra bandet har i hvert fald været fascineret af sådan psykedelisk musik og naturen, og vi er meget sådan visuelt tænkende på en eller anden måde, og når vi så hænger i de her endeløse, lange filosofiske snakker om, hvad tingene er, så føler vi, at det bliver lidt spacey det her. Så vores helt almindelige folksange, som vi også nogle gange kan føle, det er, at de har sådan et ret spacey element, som okay. Vi bare bliver kaldet det spacey folk. Hvorfor lige naturen? Hvorfor lige hente inspiration der? Vi har altid været meget draget af naturen. Men det forklarer måske også den her meget voluminøse musikbestemninger. They locked me up and kept me bound, but it was only for the best. Og så skal du lige spidse ører, for her kommer lyden af et nyt dansk band. Now my hands are held warm from the ashes of you, and my eyes were fixed on the starless sky. Og selvom de stadig mangler deres store gennembrud, så har bandet i baggrunden, som er vores gæster, allerede prøvet det, de fleste bands drømmer om. People are getting crazy. Yeah. And even more crazy. Soon I think they will be insane. Det har været bad. Hvordan var det så? Ja, det var stort. Men har I optrådt før? Altså, ikke i udlandet, så det var ligesom vores udlandsdebut. Det giver os jo også noget energi, at man tager op på den anden side af verden og spiller for folk, man ikke kan kommunikere med på andre måder i virkeligheden, og spille for dem. Ja. Thank you.
Nej.